Ja, det er så rødt lys i midten, så. Men der var kun et. Altså, hvis de smelter rundt, vil jeg gerne puste. Ja, okay. Hvor mange kærester har du? Det skal du støde på. Det er lige farligt, hvis du puster alle ud, eller hvis du trækker. Hvor mange bliver vi taget med til festen, så? Anders Asbjørn. Nej, det er noget, jeg ikke har hørt af. Det er sige, Anders Grønbæk. Der var han. Nej, det har jeg ikke hørt af. Du sagde, Anders Grønbæk. Hvorfor vi lige inviteret med? Nej. Jeg har taget til en fest, hvor Asbjørn